Dagens video fokuserer på øvre ryg, altså stykket her mellem skuldre og talje. Du kan enten bruge et kosteskaft, eller hvis du ikke har det, så kan du finde et bælte eller måske en hundesnor eller tilsvarende. Uanset hvad du måtte vælge, start med at finde en behagelig stående position. Du kan alternativt lave øvelsen siddende. Slap af i skuldrene og bring hænder og arme op over hovedet. Forestil dig, at du kan trække bæltet midt over, og så starter vi med en sidebøjning til højre. Indånding via midten. Udånding mod venstre. Åbner hele tiden den øverste skulder tilbage mod bagvæggen og brystet lidt op. Hofterne er som støbt i granit og flytter sig ingen steder. Du isolerer bevægelsen i øvre ryg og lad blikket følge den retning, du gerne vil bevæge dig i. Vi skifter over til et twist. Igen bare for øvre ryg. Trækker bæltet midt over her, kigger med tilbage. Isolerer bevægelsen til din øvre del af ryggen. Se om hofterne kan blive ved med at pege lige frem. Om du kan få lidt mere bevægelse for hver runde. Nu kombinerer vi de to bevægelser, så igen armene over hovedet. Starter med en sidebøjning og tilsætter dit twist, mens du er sidebøjet. Så starter med at kigge mod gulvet og så op mod loftet. Sørg for, at det er brystet, der kigger ned efter og op efter, og ikke kun dit ansigt. Se om du kan få en lille smule mere bevægelse på, men hold sidebøjningen. Vi skifter til den anden side og gør fuldstændig det samme. Starter med sidebøj, tilsætter rotation. Og igen, det er ikke kun dine skuldre, men hele dit brystområde, der laver den her rotation i bevægelsen. Lav 6-10 gentagelser af hver af 2-3 runder, og se om det kan bringe lidt mere kontrol og styrke i din øvre ryg.